vi har glædet os hele ugen. Der skal spises, der skal ryges, et bjerg i Miami, der skal suges. Det er på torsdag, vi vender tilbage. Peter byder op til mad, han spørger om vi vil smage. Krigsminister i Gun-klubben laver mad som Gordon Ramsay. Det er motherfucking fancy i Gun-klubben. Gun-klubben, Gun-klubben. På en god dag kan det ske, at Peter byder på en knivspids sne. Det var ikke kun fordi, at vi så Bubbers onani, Bubbers onani, Bubbers onani. Hvis vi er heldige, kan det ske, hvis vi er heldige, kan det ske. Og selv den mads kigger forbi. Gør han ikke af det, fordi at der var meget politi, og pukken rejser lige forbi, rejser lige forbi. Hvad så, rår? Er du klar til at fyre den af med Gun-klubben? For vi er klunke, Peter, Mannes og Chris. Vi går i fast, men mærker alt det pis. Hvis du fucker med os, får du test. Vi onanerer på din vest. Vi ruller op og fyrer den af. Vi gør det torsdag efter torsdag, torsdag efter torsdag. Ja, vi fyrer den op, Gun-klubben er det start. Torsdag efter torsdag i Gun-klubben. Gun-klubben. 4 inkarnerede individer. Vi står temmelig ofte op, når vi skider. Det bløder rimelig tit, men vi er skidt på at banner Miami, det er et hit. Ja, det bløder rimelig tit, men det er helt normalt at bløde lidt i Gun-klubben. Yeah, Gun-klubben. Vores leverandør, han hedder Klunke. Hvis du spørger ham, kan han godt skaffe dig en lunge. Klunke, han er Southside ambassadør. Ruller for dobbelt A og pisser territoriet. Han gør det ikke hver eneste dag, men torsdag efter torsdag. Yeah, for Gun-klubben. Yeah, for vi er Klunke, Peter, Mannes og Chris. Vi går i fast, men mærker alt det pis. Hvis du fucker med os, får du test. Vi onanerer på din vest. Vi ruller op og fyrer den af. Vi gør det torsdag efter torsdag, torsdag efter torsdag. Ja, for vi fyrer den op, Gun-klubben er det start. Torsdag efter torsdag i Gun-klubben. Vores våbensmed, han hedder Chris. Han bor i Aarhus og kan fikse alt dit shit. Han er blæst på spotten masse. Tror nu ikke, at du kan nasse. For Gun-tech, han er for vild. Har du gun, som der skal skjules, eller cykler, der skal tunes, så kan Shadow Bear klare det pis i Gun-klubben. Yeah, i vores crew er der faktisk også en pige, hun hedder Miss. Og det er fordi, at hun har Hitler siddende på sin fis i Gun-klubben. Jeg ved ikke, hvordan han hentede der, men Peter, han ved det godt. Ja, han ved det godt. Gun-klubben. For vi er Klunke, Peter, Mannes og Chris. Vi går i fast, men mærker alt det pis. Hvis du fucker med os, får du test. Vi onanerer på din vest. Vi ruller op og fyrer den af. Vi gør det torsdag efter torsdag, torsdag efter torsdag. Ja, for vi fyrer den op, Gun-klubben er det start. Ja, for vi fyrer den op, Gun-klubben er det start i Gun-klubben. Skud til Uber-smashen, P. Diddy, Amagermanden, P. Og vores åndelige leder, Josef Fritzl. Peter, giv ud i hånden i Gun-klubben.